Hansen og Rasmussen kommer kl. 22.20. Nu lægger vi vejen forbi den lille sjællandske by Osted, som ikke ser ud af ret meget på et Danmarkskort, men som alligevel fylder godt op i det musikalske landskab. Niels Henning Ørsted Pedersen er nemlig vokset op i Osted. Som barn ville han egentlig helst spille klaver, og var lidt fortørnet over, at naboens søn spillede bedre end ham. Senere hen er han jo blevet verdensberømt som bassist. Nu vender han tilbage til sin fødeby, og vi skal møde ham og hans musikalske familie, og minsandten også naboens klaverspillende søn. Han hedder i øvrigt Ole Kock Hansen, og er senere blevet kendt som en fremragende jazzpianist og leder af radioens Big Band. De to har spillet sammen ved flere lejligheder, og nu skal vi opleve dem i en fyldt kirke fejre jul i Osted. Det er så her, du er født? Ja, helt nøjagtigt, så skulle jeg være født deroppe i gavlen, vinduet til højre. Det var dengang familiens bolig. Der til højre for neden, der var fars kontor. Og til venstre, der havde vi et kombineret lærerværelse, stue. Og så op til venstre, der boede jeg sammen med min bror senere, og så havde vi et eller to kamre, så vidt jeg husker. Og så var der et stort køkken lige på den anden side med sådan et kæmpe stort komfur. Og det er sådan noget, man husker bedst på grund af, at det her det er lige efter krigen. Så
Der var intet, der skulle gå til spil. Jo. Der var rationeringsmærker, og jeg kan huske, at min mor havde et helvede med at sidde og prøve at regne ud, om hun kunne få nok smør og så videre. Så for eksempel gammelt brød, det indgik jo som forberedelse til den næste dags morgenmad, bøllebrød. Jeg kan stadigvæk huske lugten af, at det blev sat over om aftenen på eftervarmen på komfuret, og vi lå ovenover, og så kunne vi mærke den der sødlige duft dernede fra. Hvad betyder en opvækst på sådan et sted som det her? Det betyder mange ting, og det ved man først, når man flytter hjemmefra, hvad det egentlig betød. Det betød for eksempel, at der var morgensang hver morgen, under ledelse af min far og min mor spillede til, og sidenhen var det min søster, der spillede. Og der sang man så alle sange fra højskolesangbogen. Så var der selvfølgelig undervisning i løbet af dagen, og så sluttede dagen altid med, at der var aftensang igen. Og det tænker man egentlig ikke over, mens det sker, kan man sige. Men når man senere hen sådan får idéer eller hører ting, så bliver man klar over, at det faktisk er noget, man bogstaveligt talt har fået ind med modermælken. Og så var der måske også en anden ting, som var meget væsentligt end det. Det var, at friskolen, som vi gik i, den ville jo på Grundtvig Koldt principper med, at det var det talte ord, der galt. Og det tiltrækker jo folk, der er gode til det med at holde taler. Og det har i hvert fald sidenhen også været noget af det, der har betydet fantastisk meget for mig med at høre gode historiefortællere. Fordi historiefortællere er jo også noget, man kan være som musiker. Fordi man kan, lige så vel som man kan stå og sige en hel masse ord, uden egentlig at få sagt noget, så kan man altså også i musik komme til at spille en hel masse toner, uden at få sagt ret meget. Der tror jeg, at det har været en meget vigtig del af min opvækst, at jeg var omgivet af virkelig gode historiefortællere. Der var noget med juleaften, der var I alene hjemme. Juleaften var meget specielt for os. Der var jo selvfølgelig et hold køkkenpiger og en kok, en kokkepige. Og juleaften, det jeg forbinder juleaften med, det er sådan set det, der den sidste af de der piger tog afsted. Og så var familien for første gang, den ene gang om året, helt alene. Ja, jeg skal aldrig glemme det. Jeg kan huske, at vi konkurrerede om, eller vi tikkede og bad om, hvem er der måtte få lov til at blive hjemme fra kirken for at passe anden eller nej, vi fik jo medisterpølse og ribbelsteg dengang. Fordi så var der fuldstændig fred. Det kunne man jo ikke opleve ellers. Altså, forestil jer en skole, hvor der normalt er måske 120-30 mennesker, der render rundt, ikke? Og så er det pludselig helt stille, helt fredeligt. Det er simpelthen vidunderligt.
Ja, så kommer vi jo sådan set til essensen af det hele. For der ligger kirken, Os Kirke, hvor valgmenigheden holder til. Og herovre til venstre ligger skolen, som mine forældre jo havde utrolig meget at gøre med. Altså, de var forstanderpar herovre? Ja, forstanderpar. De havde også en hel del at gøre med valgmenigheden. Og da mine forældre blev pensioneret, så købte de det røde hus, der ligger der. Og der er så den sidste ting. Her ligger far begravet. Og min mor og min næstældste bror bor stadigvæk i det hus. Og deres tilhørsforhold til valgmenigheden, det var, far var formand i en lang årrække, og så var han degn, eller kirkedegn, han sang, og min mor spillede orgel, og da mor ikke orkede det mere, så blev det overtaget af min søster. Så altså tilknytningsforholdet til de her ting, den har været for den generation meget, meget kraftig. Vi andre, vi har haft sådan lidt mere, hvad skal vi kalde, vi har kommet og høstet frugterne af, at de andre har sat sig ind, eller mine forældre har sat sig ind i en hel masse ting, og de har så bare i deres måde at være på, deres måde at leve på, og så selvfølgelig også, hvad de har fortalt, givet os ligesom den baggrund, som er baseret på det her. Jeg er ikke flittig kirkegænger. Jeg er medlem af valgmenigheden, men mange af de ting, som man har ligesom baseret sin tilværelse på, kommer faktisk, hvad enten man vil eller ej, kommer herfra. Det kommer dels fra skolen, mest fra skolen selvfølgelig, men så kommer det altså også fra det der med, at en gang imellem gik man med i kirke, mest fordi ens mor måske skulle spille derovre, ens far skulle synge, og man ikke havde andet at lave. Og så er der også det at sige, at vi havde jo nogle ret spændende præster. Erik Aalbæk Jensen og Jørgen Thorgård, Bodil Due, Johan Kleis. Der har virkelig været gods i det, der blev sagt derovre. Så hvad enten man var religiøs eller ej som sådan, eller bekendte sig til noget som helst, så var det aldrig uinteressant. Og det er jo så en af de ting, jeg bliver så tit spurgt om de her ting. Der var en periode i 70'erne, hvor alle enten var absolut absolut ateister, eller også var de absolut troende. Og jeg har bare aldrig selv haft fantasi til at kunne forestille mig, at jeg kunne vide mere end alt. Så jeg har altid bare forholdt mig til det såkaldt spirituelle indhold i tingene, uden at nødvendigvis prøve at finde ud af, om jeg hører til det ene eller andet sted. Jeg tror, jeg hører til et eller andet sted i menneskeheden med lige netop den baggrund, som jeg har. Og det er nok det, jeg har det allerbedst med. Men du har fået salmerne med herfra? Jeg har fået salmerne med derfra, og jeg har også fået det talte ord igen. Det var ikke kedeligt at høre de nævnte præster. Det var det bestemt ikke. Men apropos talte ord, din far ligger begravet lige her. Han sagde til dig, at du havde en forbandet pligt til at leve og være taknemmelig. Det synes jeg egentlig er meget godt, fordi jeg har fået meget med hjemmefra, og jeg har da også været så heldig, at jeg er født med et vist talent for noget. Men uden det der netop pligten til at hvile, pligten til at leve, og respekten for det, man gør, og så måske vigtigst af alt en ydmyghed over for det, man gør, så kan det faktisk være ligegyldigt.
Jeg er cirka 10 år ældre end Seng, så jeg startede en epoke tidligere, og jeg har spillet med alle mulige orkester rundt omkring i Danmark. Gong orkester med lørdag aften og vendte scene og alt det der. Og det var på morskab og så videre. Og så begyndte næste generation, Ole Kok Hansen og Niels og Helge, at interessere sig for jazzen. Og så spillede jeg lidt sammen med dem. Og det foregik over på skolen nede i et lokal, der hed Bikuben. Og der var tryk 16 på. Ole spillede klaver. Det blev vedtaget med det samme. Og han er meget dygtig. Han var meget dygtig dengang. Han er endnu dygtigere nu. Så det var der ingen tvivl om. Niels Henning spillede også klaver. Spillede også fint, men ikke så godt som Ole. Så Ole blev valgt. Helge spillede saxofon og klarinet. Og det gjorde han også udmærket, og han spiller meget fint nu. Og jeg sad og hyldede på trompeten for enden og så videre. Og så var der ikke plads til Niels Henning, og det var synd. Så han sad og spillede trommer med whiskers, hedder det på engelsk, på nogle gamle aviser. Og det var han udmærket til. Og så videre. Så lånte han Helges klarinet. Og jeg vil ikke sige, at jeg var meget musikalsk, men jeg kunne høre, at han kom med nogle toner, selvom Niels Henning ikke teknisk kunne spille klarinet. Men det var sådan, som man sagde, hvad for noget, hvor vil du det fra, og så videre. Og vi spillede dernede temmelig meget. Og så holdt vi op, og så gik vi op ad en flisegang, som far havde støbt på stedet. Og så da vi nåede øverst op, så sagde Niels Henning til mig, hvad skal jeg spille på? Han var ikke mere end 11-12 år. Hans stemme var ikke gået i overgang dengang, og min havde gået i undergang, så jeg kan ikke lave ung stemme. Så sagde han, Poul, hvad skal jeg spille? Og så sagde jeg, det klogeste, jeg nogensinde har sagt, du skal spille bas. Og så sagde han, at det dummeste, han nogensinde har sagt. Man kan ikke spille melodier på en bas. Og så sagde jeg, jo, du kan.
da vi så kom til Osted, så var det ligesom, det lå i luften jo. Altså, når jeg havde den her organisteksamen, så blev jeg bare... Ja, der gik nok nogle år. Jeg tror, det var jeg ved ikke, hvem der var kasserer, der man sagde, han troede aldrig, han havde set mig på lønningslisten. Så nu synes han, at vi skulle så have en ordning på det. Det har så været noget med, at det gav vi så til valgmenigheden. Det var så jeres andel til det, og din mand, han sang? Han sang, ja. Men der har været meget musik i jeres familie altid? Jamen, det har der. Det har der. Det har der. Jeg er sikker på, altså, at Niels Henning ville også kunne sige, når de blev lagt i seng sådan om aftenen, at så skulle jeg jo ind og samle mig til noget musik, og så skulle jeg øve. Jeg tror, at han altså... Alt det, jeg skulle spille til os, jeg skulle også lære alle de nye sange og så videre, det kom ind. Jeg tror nok, at jeg har stillet det som krav, at de også skulle lære at spille. Fordi det synes jeg, de skulle, og det her, så de gik til at spille alle sammen. Og din datter Kirsten, hun er så blevet organist i Osted Kirke nu. Ja. Og lærer på fri- og efterskole, så hun har fulgt lige dine fodspor. Ja, det skal jeg love på, at hun er. Men når I holdt jul over på fri- og efterskolen, så var I nogle gange alene hjemme. Hvad betyder det? Jamen, vi har ikke nogen piger i køkkenet. Der var altid nogen, og der var altid nogen elever. Vi havde mange fra Bornholm, og vi havde nogen fra Island, og vi havde nogen, og de boede der jo. De kom jo sådan nærmere ind på den måde der. Så når far, mor og 5 børn var hjemme juleaften, så var I alene hjemme? Så var vi alene hjemme. Når I så sang juleaften, hvad var det så typisk for nogle julesalmer, I sang? Jamen, så gav vi i hvert fald lov til, at vi sang Julen har bragt velsignet ud. Når det blev juleaften, men Niels han var sparsom med, at han syntes, den blev så forkørt, for alle ville jo synge den, og alle ville synge den. Men juleaften, så sang vi den. Altså, det var forbudt at synge Julen har bragt velsignet bud ind til juleaften? Ja, sådan omtrent, fordi Niels han syntes, den blev så forkørt. Og det var selvfølgelig, fordi vi sang så meget.
to var naboer som børn lige heromme bag ved kirken. Og I har sådan set spillet sammen lige siden. Det vil sige, Ole fik lov at spille klaver, for det var han nu engang bedst til, så du måtte nøjes med at spille bas. Hvad betyder det for jer, at I har spillet sammen i så mange år? Jamen det betyder da naturligvis utrolig meget. Og det er jo i virkeligheden en 40 års tid, når man sådan tænker nøjere over det, at vi har haft fornøjelsen af at spille sammen. Og det har været i vidt forskellige sammenhænge, som Radio Big Bandet, Radio Jazzgruppen og mange mindre grupperinger. Og nu, når vi spiller, så er det for det meste duo. Og det betyder selvfølgelig utrolig meget med alle de der år på bagen. Men der er måske også en ting, som jeg kunne have lyst til at afsløre. Sproget i jazzen er måske i virkeligheden ikke så forfærdeligt kompliceret. Ikke altid. Og slet ikke, når det er Niels Hennings og mit sprog i jazzen. Det anser jeg ikke for at være specielt kompliceret. Så man kunne godt have forestillet sig, at Niels Henning og jeg, vi havde mødt hinanden her for 5 minutter siden, og så havde vi taget noderne frem. De sparsomt nedskrevne noder. Og resultatet var sandsynligvis blevet nogenlunde det samme. Men er det fordi, I tænker ens? Vi tænker jo ikke nødvendigvis ens forhåbentlig, men man anerkender det samme sprog. Det er rigtig Ole, han siger. For man oplever det faktisk fra tid til anden med mange forskellige mennesker, hvor man kan sige, at folk de spørger, når man flyver ind den samme dag, og man skal spille koncert om aftenen med nogen, man ikke har spillet med før. Så siger folk, hvordan kan I det? Så har I vel øvet hjemmefra eller sådan noget. Men det er netop det der med det fælles sprog. Vi kan og har så bare den fordel, kan man sige, at vi startede meget tidligt med at udvikle et fælles sprog. Men det er rigtigt, det er muligt med mange. Nu er I så stadigvæk naboer. I er naboer i Ishøj. Bliver I aldrig træt af hinanden? Jo. Så meget regner vi vel i virkeligheden heller ikke hinanden på dørene, så nej, det vil jeg ikke påstå. Nej. Men nu vil jeg i hvert fald bede jer at spille. Velkommen igen på Single Små. Nu er vi så gået i Ly i Osted Kro, og det var her, du tog hen, når du skulle til fodbold.
Ja, lige netop på det her sted har jeg 3 minder, faktisk. Det ene, det var, når vi skulle ud og spille fodbold, så skulle vi mødes her forfærdeligt tidligt, som jeg husker det, og blev kørt af mekaniker Mølgaard, som boede lige herovre på den anden side. Han præsterede det fantastiske at proppe 11 lilleputter i en gammeldags folkevogn. Det er ikke engang løgn. Den anden ting, jeg husker det for, det er, at det var her, den omrejsende biograf kom og viste Morten Korch-film. Og det sjoveste ved det var sådan set ikke filmen, men det var at se den effekt, som den her stigende varme havde på alle de her landmænd, der havde gået rundt i den friske luft hele dagen, fordi efter cirka 20 minutter så var der alle i lokalet i dyb søvn. Og det sidste, det var en ganske rædselsfuld oplevelse. I 50'erne der havde man indimellem en idé om, at unge drenge skulle lære at danse. Så der kom en danseskoleleder fra Roskilde herud, og så skulle vi have pænt tøj på, og så skulle vi danse. Jeg var her, tror jeg, 1 gang, så løb jeg skrigende bort. Men med din rytmiske sans, så var du jo sikkert en fortræffelig danser. Ja, en ganske forfærdelig danser. Jeg hader det, for at sige det rent ud. Der er nogen, der kalder dig en troubadour. Med en troubadour mener jeg noget i retning af en, der rejser rundt og fortæller en historie. Og så er vi jo i og for sig tilbage med, hvad vi startede, at som jeg opfatter musik, og som jeg opfatter min opvækst, så er det, at jeg har fået lært at fortælle en historie. Og selve det er måske nok, hvis man skulle tale om et budskab, så er det nok det overordnede budskab, at man skal fortælle en historie, og helst en god historie. Fordi kan man gøre det, så kan man måske medvirke til, at livet bliver værd at leve for alle. Din far, han sagde, at alle har ret til et godt liv. Det er noget, du også har båret. Ja, det er vel nok det, jeg mener, troubadourens budskab er. Ja. Et eller andet sted. Man kan ikke... Ja, det er der så mange, der gør, og det er også mange, der skal gøre. Man kan blande sig i politik, man kan blande sig i alle mulige ting. Min måde at få sagt tingene på, ud fra det, jeg har oplevet, det må være at tage rundt og spille. Hvordan kan man så stå på en scene i New York og spille i skovens dybe stille ro? Det kan du, hvis du selv tror på det. Fordi det er jo din historie den aften. Om den bliver opfattet, sådan som du måske ønsker, den skulle opfattes, det kan du ikke, det har du ingen styr på. Men du kan fortælle historien så ærligt, som du formår. Og det mener jeg igen er troubadourens rolle. Fortæl så ærligt, som du formår, ud fra den baggrund, du har. Så det er stadigvæk Pedersens søn fra Osted, vi møder på scenen i New York? Det kan jeg ikke løbe fra.
Det kan være svært.